her har vi en grøn antibiotikumcelle. Den er kendt for at dræbe bakterier. Her har vi så en nanoteknologisk celle. Den er i stand til at dræbe bakterier, ligesom antibiotikum. Her har vi et rødt blodlegeme, som transporterer ilt rundt til kroppen. Her har vi så det hvide blodlegeme. Det er kendt for at være immunforsvar. Og her har vi bakterien. Den er farlig. En bakterie er på vej over mod det røde blodlegeme. Det er ikke så godt. Okay, her kommer så immunforsvaret. Nej, bakterien er for stærk for immunforsvaret. Så fik vi til gengæld antibiotika til at redde det røde blodlegeme. Men nej, hvad er det? Nej, bakterien bliver resistent. Vi kan ikke længere bruge antibiotika, og det røde blodlegeme bliver spist. Og vi har noget nanoteknologi. Det prøver vi lige at prøve. Se hvordan det går op mod bakterien. Og det ser ud som om, ja, nanoteknologien kan vinde over bakterien. Så vi kan nok bruge nanoteknologi.